La maison de retraite médicalisée de Nørresundby, dans la commune d'Aalborg, constitue le modèle des maisons de retraite du futur au Danemark. Il s'agit d'un lieu où technologie et travail interdisciplinaire, étroitement imbriqués, assurent le bien-être des résidents. Des travaux sont également en cours en vue de créer un laboratoire vivant permettant, dans l'avenir, de développer les soins aux personnes âgées. Det er en win-win-situation, hvor vi kan få kommunens midler til at strække længere, og samtidig så kan vi også højne livskvaliteten for den enkelte borger, som skal bo på et plejehjem. Og det gør vi blandt andet ved, helt konkret, at indføre en masse teknologi. Ikke fordi man skal være teknologifreak for at komme på et ældrecenter, det skal man ikke, men det kan være et hjælpemiddel i hverdagen til, at man kan hjælpe sig selv. Og langt hen ad vejen, så er det jo rehabiliteringstanken. Det er jo et faktum, at der er begrænsede ressourcer, så på den måde bliver man nødt til at tænke, kan man udnytte andre muligheder? Og teknologien viser sig, at den har noget, man kan bruge inden for plejesektoren. Og det kan godt være, at man så den ene situation der oplever, at man bliver lidt umyndiggjort af teknik, som ovenikøbet kan være ufølsom. Men hvis man samtidig så får den der mægtiggørelsesfornemmelse, jeg kan noget, jeg kan løse nogle opgaver selv, og i øvrigt er det spændende det liv, jeg pludselig er blevet en del af, så får man en anden side, så får man en anden kvalitet med. Altså, vi har valgt at sætte fokus på tre vigtige ting, som skal præge det her hus. Den ene del, det er inklusion. Det er det, at du er inkluderet ikke kun i huset, men også i det lokale samfund. Gerne i det globale, for den sags skyld. Så vil vi gerne motivere til bevægelse og have meget mere fokus på bevægelse på plejehjem, end man måske hidtil har haft. Og den tredje ting, det er, at vi vil gerne stimulere sanserne. Altså, fremtidens plejehjem vil gerne være på forkant med udviklingen, og derfor opretter vi et Living Lab på stedet, som primært skal samarbejde med private virksomheder og uddannelsesinstitutioner, eventuelt andre kommuner omkring udviklingen af ældreomsorgen i Danmark, herunder specielt plejehjemmene. La maison de retraite est équipée d'une technologie du bien-être avec, par exemple, des capteurs au niveau du plancher qui avertissent en cas de chute. Il y a des élévateurs qui permettent de déplacer les résidents de leur chambre à leur salle de bain. Ces dernières disposent toutes de toilettes qui lavent et sèchent, ce qui augmente l'autonomie des résidents tout en améliorant l'hygiène. Så bliver man skyllet bagi med lunken vand, eller man kan indstille varmer. Jeg synes, det er dejligt det, at man kan blive skyllet bagi og tørret. Det er jo et problem, når man er ældre, ikke at få det gjort ordentligt. Så det synes jeg, det fungerer godt. Ja, de snakker jo meget om det der med gulvene, men det har jeg jo ikke rigtig haft behov for. Jeg har mit kaldeapparat, hvis jeg bliver dårlig og sådan. Så gulv, det er slået fra her. Jeg er meget glad for, at jeg kommer over, at jeg valgte det der med sensegulvet. Fordi at jeg synes, det skaber en meget, meget god tryghed. Og hvis man falder, eller man kommer galt sted, så er det her med det samme. Og det har jeg selv erfaret. Der skete det der med, at jeg gik ned på gulvet og kiggede ind under sengen, om den virker, som den skulle. Det er jo en elevationsseng. Og så kom de og spurgte, om jeg var ok. Og så sagde jeg, ja, det er jeg, men jeg tror ikke, min seng er. Men det var den altså. Det er sådan en, vi skal have alle sammen. Kan du slukke herinde? Lukke lyset her? Så kan man slukke lyset. Ja. Chaque logement dispose d'un écran du bien-être. Il est réglé individuellement et permet de commander l'éclairage à distance, d'envoyer des mails et de faire des appels vidéo. Il est doté d'autres fonctions telles qu'un calendrier, un aperçu des activités, un album photo et toute une série de fonctionnalités utiles et amusantes. Hvis man ikke har startet sådan, at man har været med igennem hele udviklingen, eller i hvert fald en del af det, så tror jeg, så kan man lige så godt opgive det. Altså, jeg har været ret tidlig med på det der, ikke? Altså, med at man i det hele taget fik en PC'er derhjemme. Jeg har kæmpe stor glæde af mine PC'er, og også af min iPad. Og PC'eren, der går jeg jo ind og bruger den til alt muligt. La coopération étroite entre aides, assistants, thérapeutes, travailleurs sociaux et infirmières permet de résoudre de manière innovante la plupart des problèmes rencontrés dans la maison. Da jeg søgte jobbet her, så var det på grund af det nye spændende koncept, og det var på grund af velfærdsteknologien. Det er en helt ny måde at tænke plejehjem på, og jeg tænkte, det skal jeg være en del af. Jeg skal simpelthen være med til at starte det her projekt fra bunden af.
Hele myten omkring velfærdsteknologi, den skulle trække vores varme hænder ud af plejen. Den vil jeg rigtig gerne være med til at aflive. For jeg tænker, at jo mere velfærdsteknologi vi får ind, så er den der for trivselens skyld, og ikke for at trække os ud af plejen. Rent fagligt så har vi jo mulighed for at igangsætte træningen ret hurtigt, hvilket gør, at indsatsen den også bliver hurtigere. Hjælperne og assistenterne skal jo ikke vente på, at der kommer en terapeut udefra og vente 2 til 3, måske 4 uger på, at der sker noget. Det kan vi gøre fra dag til en anden. Også i forhold til vurdering af hjælpemidler. Jamen, har fru Jensen brug for en plejeseng, eller har hun brug for lejringspuder til at sove bedre om natten, jamen, så kan de også trække på os ret hurtigt. Og det er jo effektivt. For at være fremtidens medarbejder, så skal man være omstillingsparat. Det er nok det vigtigste. Man behøver ikke være teknisk vidunder overhovedet, fordi vi bliver alle sammen oplært i de her forskellige velfærdsteknologiske løsninger. La maison de retraite du futur est le résultat d'une collaboration étroite entre la municipalité d'Aalborg, des entreprises privées et des établissements d'enseignement locaux qui ont joué un rôle décisif quant à la manière dont le personnel et la direction collaborent. Vi kørte uddannelsen i deres omgivelser, vi tog udgangspunkt i deres værdier, vi arbejdede i de rum, som de skulle arbejde i. Så når vi arbejdede med at danne ny kultur, så satte vi tingene op på væggen i det rum, at de skulle arbejde i. De kunne gå rundt og sanse. Hvad er det, der foregår her? Hvad er det for et sted, jeg er? Så den problematik, der normalt er, når man går på en uddannelse med at få noget omsat fra teori til praksis, den er der ikke mere, fordi vi rent faktisk gør det på stedet. Fremtidens plejehjem er for os et fremtidsværksted. Det er den nære fremtid, vi kigger på, og forhåbentlig kommer vi også hen ad vejen til at kigge lidt længere frem. Det udvikler sig jo hele tiden. Vi har brug for et sted, hvor vi kan se, at tingene fungerer i praksis. Vi skal jo sikre os, at de elever, vi uddanner, de også er kvalificeret i forhold til det arbejdsmarked, der venter på dem, når de er færdige med deres uddannelse. Un des mots-clés du travail au sein de la maison de retraite est l'intégration. Une cinquantaine de bénévoles contribuent à son activité et à créer du lien entre les résidents et le reste de la société. Il s'agit également de la première maison de retraite au Danemark disposant d'un restaurant privé qui attire de nombreux clients extérieurs. Det synes jeg er et fantastisk godt eksempel på, at ved samskabelse, det vil sige, at vi begynder at udnytte vores fælles ressourcer på en anden måde i forhold til det her område. Det kan simpelthen skabe mere værdi. Ikke bare for de ældre, men sørger også for et helt lokalområde, som lige pludselig i øjeblikket oplever, at der kommer jo velfartende rigtig mange mennesker til, som aldrig nogensinde har forestillet sig, at de skulle gå ind og spise aftensmad på et plejehjem. Det kommer nu helt naturligt, fordi der er skabt noget nyt i nærområdet. Og det tænker jeg, det er den helt nye vinkel på, hvad et plejehjem skal være. Det kan faktisk godt være et midtpunkt i et lokalområde. Der er jo restaurant i huset, og det synes jeg er godt, for jeg får besøgende også, som kommer. Så kan vi gå ind og tage vores kaffe. Det har jeg også prøvet. Og mine børn, de kommer jo langvejs fra, så de er også gerne ned og spise. Det har jeg også været med. Så det synes jeg er meget godt. Og der kommer mange, kan vi se, når vi sidder dernede. Jeg har også haft nogle besøgende, som absolut skulle have ind, og det var nok for at besøge mig, men det var også for at se det her. Det bliver det, jeg snakker meget om. Pianoman, kan du høre?